Er du ved at lave mad, Elias? Hvad laver du af mad? Hvor godt sæt det her. Ja, det vil jeg gerne. Laver du mad til nogen? Laver du mad til far? Alfred? Ej, hvor du ordner, Elias. Hvis du får ryddet op. Nej. Men så er der noget at tage sig til, tænker jeg. Hvad fandt du ind i ovnen? Jeg kan ud. Der er en trappe. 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 Haha. Nej, kom der. Der er en rød